untouchable than it was. Hey, fister, skal du være statsminister? Det er det, min læsemakker siger til mig. Når jeg siger, nej, siger hun. Hvad vil du så? Jeg troede, du var samfundsstræber, taber. Statskundskaber vil være diplomater. Ingen efteraber, mailing mellem stater. Jeg har andre planer. Men drømmer du ikke om ambassade plads i Tokyo? Jeg tænder faktisk mere på Hedensted og Holstebro. Ærligt talt kommunal, er du helt væk? Livet sagsbehandler på kulturkontor i Vandensbæk. Min passion er sendt fra oven, for jeg vil sidde som markarbejder der, hvor man implementerer lov. Et liv med lyskudsregulering, sikken vinder. Jeg sigter bare der, hvor statsvidenskaber de ender. Fordi jeg ved, at cirka 85% ender i kommunen alligevel. Og jeg vil være en af dem. Fra starten, klokkeklar. Det lokale tænder mig. Det må det rigtige. Kunne det være noget for dig? Borgerne er åbenbart. Så jeg leder efter svar. Måske jeg også skulle gå borgmestervejen. Lad mig fortælle, hvordan at solen skinner på en vinder i borgmesterland. Lav en brikstofte, glem partisoldater. 90 flasker vin er bedre end 90 mandater. Og det er kun starten, for vores magt har ingen grænser. Tour de France til Nyborg, ved at knalde en fransk. Men hvad med medierne? De er ligeglade, ingen næse, ingen brok. Men dagens mand i Djøfbladet. Max er faren, bestemt ingen grøn skolding. Kommunens budget er stort, vi får Obama til Kolding. Det lyder nice, men har I ingen skandalesager? Nej, selv Anna Mia, Nico G for Rådhus Pandekær. Satspuljemidler, min udgift er kamufleret. Er altid tæt på borgeren, public service motiveret. Tag til Gentofte, hvor folk de forstår. Det er fedt at have en bykong i 45 år. For altid, fedt på tår. Køb design og skrivebord. Og ingen lægger mærke til det, når jeg ansætter min bror. Rigtig smart. Det gav du godt have, var Lars. Er mega glad for, at jeg gik borgmestervejen. Jeg gør det for det lokale selvstyr. Der får julen til at køre. Jeg gør det for en karriere, der åbner 98 større. Oh, yeah. Jeg gør det, fordi frokostordningen er bedre. Jeg gør det for at sikre bedre parkeringsmuligheder. Jeg gør det ikke for super sygehus og spille skattekroner, men for decentralisering og for at spare millioner. Jeg gør det for at forsømme sektor ude i vores kommuner. Vi gør det for at nedlægge de danske regioner. For altid, klokkeklar. Regioner hader jeg. Hvad blev der af amterne, der lå magten ud hos mig? Et styringslag, der knap så smart. Løsningen, den er så klar. Lå regionerne at gå på mestervejen. Oh yeah. Nedlæg dem ned, nedlæg dem nu. Nedlæg dem ned, nedlæg dem nu. Lå regionerne. Sometime, or you seem keener when they turn to night. But you're tripping out your mind, baby. Tell me it's a sign as the pressure builds, so does the tension between you.